Mennesket har igennem tiden søgt efter viden og indsigt for at udvide deres horisont og mestre livets aspekter. Velkommen til Spørgsmål og Svar. Spørgsmål om forventninger. Fordi jeg synes nogle gange, hvis jeg har store forventninger, så bliver jeg som regel også skuffet. Og andre gange, der er det godt at have forventninger. Jeg har også sagt om, hvad forventer du? Så jeg kan sige noget om det der forventninger. Ja. Forventninger. Den er jo meget tricky, fordi vi siger tit til jer, at I skal forvente mere. Ræk højere, ræk mod stjernerne, og måske når I månen. Men hvis du sætter en forventning op, der er noget, der hedder forventningens glæde. Og når man forventer noget, så er det sådan, at man ønsker sig noget. Men der er en meget, meget klar skillelinje mellem forventninger og formodninger. Fordi de fleste mennesker siger, at de forventer noget. Men i bund og grund formoder de det. Og forskellen på en forventning, det er et ønske, det er et håb. En formodning er det, man egentlig regner med, det allerede er indtruffet. Og der er det, at du kan kun skuffe dig selv, hvis du forventer ting, og du så formoder, at de bliver virkelige. Fordi hvis du forventer, du kan godt forvente, at solen skinner i morgen. Og det har du 100% ret i. Den vil skinne i morgen. Det er bare spørgsmålet, hvor? Fordi solen vil altid skinne over skyerne. Så spørgsmålet, er du der? Eller er du et andet sted? Men hvis du har en formodning, at solen skal skinne, hvor du er i morgen, så er det godt være, at du sætter dig op til en skuffelse. Og det er der, du skal ind og se på energien med forventning og formodning. Fordi forventningen er et ønske. Det er der. Lad os prøve at tage et eksempel. At manden kommer kørende hjem, eller kvinden kommer kørende hjem fra arbejde, det er jo ligegyldigt, hvem det er, og har en formodning om, i aften skal vi bare ligge på sofaen og slappe af. Den anden part er derhjemme, og har en formodning om, nu kommer den anden hjem, og så skal vi ud og shoppe og ud og gå tur. Hvis man ikke kommunikerer sine formodninger, så ender det i ballade. Så derved forestil dig, at i stedet for at du formodede, du skulle hjem og ligge, så har du en forventning om, du kan få lov til det. Og når du så har en forventning, og så møder noget, der går mod din forventning, så kan du korrigere og sige, prøv at høre her. Det er fint nok, at vi skal ud og handle, men jeg har altså lyst til at slappe af. Så kan vi gøre det kort. Og så bliver din forventning stadig. Men hvis du bliver formoder tingene, så møder du en modstand af, at du føler, at du får fratrædet din ret til det, du faktisk havde forventet skete. Og det er derved, at man skal meget, meget tydeligt se. Så når du siger, at du forventer ting, og du bliver skuffet, så vil vi påstå, at du har formodet det. Og hvis du er der, hvor du kan lade være med at formode assumption, som det også kaldes, hele tiden have en assumption, en formodning om, hvad andre mener, jeg har, men har en forventning om, du møder søde, rare mennesker. Du kan ikke formode det, du kan forvente det. Og ved at du forventer ting, så er du også på en energi, hvor du hele tiden har ting, hvor du er villig til at bevæge dig hen til det, du forventer. Og det er derfor, vi siger, ræk mod stjernerne. Fordi det hedder ikke, at du skal sætte dig ned i en mødning, og så sidde i mødningen og sidde og række mod stjernerne. Det vi mener med at række mod stjernerne, det er, at du skal bevæge dig hen mod stjernerne. Komme så højt op som muligt. Hele tiden forvente, i stedet for formodet, at stjernerne falder ned i hovedet på dig.